Velkommen til DNVGL ISO-hack. Et hack er et tip, et trick, et godt råd eller en måde at arbejde på, der kan gøre det lidt lettere. Og vores ISO-hack er vores gode råd eller værktøjer og viden, der kan gøre det lettere for dig i dit arbejde, hvis du arbejder med standarder og ledelsessystemer. Jeg hedder Kåre, og jeg er salg- og marketingchef i DNVGL, og hvert år taler jeg med over 100 virksomheder om det arbejde med ledelsessystemer. Eller skulle i gang med at lave et ledelsessystem. Og en af de ting, som mange af de virksomheder har til fælles, det er, at deres systemer er blevet for store, for omfangsrige eller bureaukratiske, eller bare selve det at skulle i gang med at lave ledelsessystemet virker alt for uoverkommeligt. Mit råd det er at starte med helt basic at forstå, hvad det er, et ledelsessystem er for noget. Og jeg plejer at sammenligne det lidt med, at et ledelsessystem er for virksomheden, hvad en kogebog er for køkkenchefen i en restaurant. Det her kokkene kan finde opskrifterne på det mad, som er helt specielt for netop den her restaurant. Det er her, man finder ud af, hvordan man skalerer en opskrift fra 5 til 25 eller måske 500 mennesker, uden at man mister det, der gør maden helt særlig. Og det er også her, man skriver ned, hvis man har nogle tips og tricks, som gør det lettere i arbejdet i restauranten. Men en kok behøver jo ikke stå med opskriften fremme hver gang. Det bliver bygget ind i de erfaringer, han har, så han husker det fra tid til anden. Men sker der det, at man har brug for en ny kok, eller skal åbne en restaurant et andet sted, jamen så er kogebogen jo den måde, man kan fastholde og reproducere den måde, man gør det på i restauranten til andre steder. Så tænk ledelsessystemet som en slags kogebog i virksomheden, her hvor man som medarbejder går hen for at få svarene på, hvordan er det, vi gør tingene lige præcis her, hvor jeg arbejder. ISO 9001 er en ledelsessystemstandard, hvor man har opsummeret flere tusind virksomheders arbejde med ledelsessystemer som nogle krav til det, et godt ledelsessystem skal indeholde. Så brug ISO 9001 som en ramme for at arbejde med et godt ledelsessystem i jeres virksomhed. Hvis du vil vide mere om, hvordan du kommer i gang, eller hvordan du kan gøre dit ledelsessystem lettere, så tag kontakt til os eller besøg vores hjemmeside.